Hallo folkens. I dag vil jeg gerne lave en video omkring depressionsmiddel SSRI-præparatet paroxetin, også kaldet PCD. Og det er et middel mod depression. Det anvendes mod behandling af depression. Det kan også bruges ved angst for samvær med andre, socialfobi kaldes det, generaliseret angst, panikangst, stress eller ulykker, eller lignende voldsomme hændelser, posttraumatisk stresstilstand, PTSD, samt tvangsforestillinger og handlinger, OCD er det. Og det findes som tabletter, og der er forskellige doser til depressioner, til OCD og angst og sådan ting der. Men bivirkningerne ved paroxetin, meget almindelige bivirkninger, over 10%, kvalme og seksuelle forstyrrelser, almindelig 1-10%, kraftløshed, nedsat appetit, vægtøgning, diarré, forstoppelse, mundtørhed, opkastning, for meget kolesterol i blodet, gaben, hovedpine, koncentrationsbesvær, rysten, svimmelhed, søvnighed, søvnløshed, unormale drømme, jeg ved ikke lige hvad præcis det er, men ja, øget svedetendens og synsforstyrrelser, ikke almindelige, som er 0,1-1% bivirkninger, forhøjet blodtryk, lav blodtryk, bivirkninger fra bevægeapparatet, forvirring, hallucinationer, småblødninger i hud og slimhinder, manglende vandladning, ufrivillig vandladning, sjældne 0,01-0,1% sjældne bivirkninger, langsom puls, for lidt natrium i blodet, øget mængde af hormonet prolaktin i blodet, ledsmerter, angst. Så du også får angst af det her, selvom det også skal behandles mod angst. Så angst, kramper, manier, motorisk uro, personlighedsforstyrrelser, uro og rastløshed. Meget sjældne under 0,01%. Øget tendens til blødning på grund af fald i antallet af blodplader. Alvorlige hudreaktioner. Langvarig smertefuld erektion. Grøn stær. Så det vil sige, at det her præparat, paroxetin, det også godt kan gå ind og give manier og angst oveni og personlighedsforstyrrelser. Og det er det skulle hjælpe mod angst. Og de andre ting der, hvordan fanden hænger det sammen? Altså, ja, det kan godt være jo, at bivirkningen gør, at du bliver endnu mere syg, og så får du deres diagnose, som er fup, oveni. Og hvordan kan det så hjælpe, hvis der er, man symptombehandler? Det her det er inde fra minmedicin.dk, har jeg info fra. Og så står der også under bivirkningerne. Serotonin-syndrom, blandt andet feber, stivhed, rysten, muskelkramper og ændret mental tilstand. Og maglint neuroleptika syndrom, blandt andet muskelstivhed, ufrivillige bevægelser, står der ellers, i arme og ben, rystelser, forvirring, tale- og synkebesvær, høj feber, ustabilt blodtryk, er forekommet ved anvendelse af SSRI-midler, som paroxetin er. Begge tilstande kan være alvorligt og kræve hurtig lægehjælp. Risikoen forøges ved samtidig brug af en række andre midler, herunder andre midler mod depression, visse midler mod migræne og midler mod psykoser. Visse bivirkninger, som f.eks. træthed og søvnforstyrrelser, kan være vanskelige at skelne fra selve sygdommen. Og særlige advarsler. Der er set øget risiko for selvmordstanker og selvmordsadfærd hos unge under 25 år i starten af behandlingen. I de første uger skal man være opmærksom på tegn på
så skal man være opmærksom på tegn på eventuelle selvmordstanker eller selvmordsadfærd hos alle, særligt hvis der tidligere har været tilfælde af selvmordsadfærd. Hos børn og unge under 18 år ses en øget risiko for både selvmordsadfærd og aggressivitet, altså man er aggressivitet. Bør ikke anvendes til børn og unge under 18 år, og bør anvendes med forsigtighed til voksne i alderen 18-29 år. Ved behandling mod panikangst kan angsten midlertidigt blive værre i starten af behandlingen. Midlet skal anvendes med forsigtighed ved dårligt fungerende nyre, lever, ved epilepsi, grøn stær, nedsat krampetærskel og mani. Desuden forsigtighed med hjertekarsygdomme i de første måneder efter en blodprop i hjertet, antidepressive midler af SSRI-typen kan muligvis mindske knoglemassen og dermed øge risikoen for knoglebrud. Mindskning af knoglemassen er dog også set ved ubehandlet depression. Ved tegn på allergisk reaktion, mani, kramper eller forværring af epilepsi skal behandlingen stoppes. Ved ophør af behandlingen skal dosis nedsættes gradvis over 7-14 dage, ved pludselig ophør i sjældent tilfælde kan optræde rystture, hjertebanken, almen utilpasset og feber. Kan forstærke alkohols påvirkning af bevidsthed og motorik, hvilket for eksempel kan have betydning ved motorkørsel, og betjening af maskiner. Hvis man bruger andre slags medicin, når man er på paroxetin, så er det vigtigt at informere dem om lægen om det. Hvis det er, du er... Altså, der står her, virkningen af pimosid, middel mod psykoser, kan øges, og kombinationen bør undgås. Fenytoin, epilepsimiddel, og fosamprenever, middel mod HIV, nedsætter virkningen af paroxetin. Paroxetin kan øge virkningen af tricyklise antidepressiver, andre midler mod depression, visse midler mod hjerterytmeforstyrrelser, metoprolol, middel mod forhøjet blodtryk, samt blodbetændende midler. Og paroxetin kan nedsætte virkningen af et middel mod brystkræft, tamoxifen. Kombineret med visse smertestillende midler, NSAID, kan risikoen for blødninger øges. Paroxetin skal tages med forsigtighed, hvis man er i behandling med midler mod psykoser eller lithium, middel mod manier. Paroxetin må ikke tages, hvis man er i behandling med mavehæmmere, blandt andet midler mod depression, Parkinsons sygdom eller infektioner, eller hvis man inden for de sidste 14 dage har været i behandling med isocarbazid, en mavehæmmer. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Samtidig brug af visse andre midler mod depression, f.eks. andre SSRI-midler, SNRI-midler, visse smertestillende midler, tramadol, fentanyl og visse midler mod migræne, triptaner, giver risiko for serotoninsyndrom. Naturlige midler, der indeholder perikon, kan ændre virkningen af paroxetin. Okay. Dit blod må ikke tappes. Der har du 7 døgns karantæne. Hvordan kan det så være sikkert også at tage det her? Og amning, det kan om nødvendigt anvendes. Det er kun meget små mængder af paroxetin, der er i modermælk. Og derfor kan paroxetin formentlig anvendes. Spørg altid din læge til råds, hvis du ammer at tage paroxetin. Virkning. Hvordan paroxetin virker? Virker ved at øge mængden af signalstoffet serotonin, som har betydning for impulsoverførslen i hjernen. Reguleringen af disse impulser synes at spille en vis rolle ved udviklingen af depression, men den nøjagtige virkningsmekanisme kendes ikke. Den fulde virkning ved depression kan forventes efter
3-6 ugers behandling. Og så er der åbenbart også soja i. Men det er GMO-soja, som også er hormonforstyrrende og andre ting. Så det var paroxetin. Ja. Tror I, det hjælper? Får du det bedre af paroxetin? Eller har du nogle af de her bivirkninger her? Så skriv gerne en kommentar om den video her. Og det er videoen. Vi skal have psykiaterne til at oplyse omkring bivirkningerne. Og hvad der er særlige advarsler. Og tjekke op på det. For at oplyse patienterne omkring det her. Pårørende og sådan nogle ting der. For at, ja, man kan jo blive rigtig, rigtig syg af det her. Og det synes jeg ikke er i orden, så jeg laver flere videoer med bivirkningslister af psykofarmaka. I må have det godt derude, og vi ses igen snart. Hej hej.